Gratis digitalt, så øger det fysiske salg af bogen. Eller hvis man bare giver en bid af bogen gratis, hjælper det også. Radiohead, de solgte mere end de nogensinde havde gjort det. De lagde et af deres numre ud til remix, så alle i verden, deres fans, kunne gå ind og remixe på det her nummer. Og dem, der var mest populære, blev solgt på iTunes, og derved fik de spredt deres produkt. Så det her med at tænke i, hvordan kan vi give noget gratis, for at blive spredt og få mere opmærksomhed. Jeg nævnte det før, det her med geolokation, som er meget, meget trendy. Facebook Places gør det nok også mainstream. Indtil for nylig var der ikke ret mange hænder, der kom op, når jeg spurgte, hvem der var på Facebook. Så det her med, at vi bruger vores lokation aktivt, det bliver væsentligt i fremtiden. Det bliver rent faktisk det, der kommer til at være i centrum, når vi søger information. For når jeg søger på noget, for eksempel når jeg står i Kristiansand, så har jeg ikke brug for at få svar fra USA, eller fra England, eller fra København. Jeg har brug for at få de svar med det udgangspunkt. Det er i hvert fald, der er langt større sandsynlighed for, at svaret er relevant ud fra min lokation. Og det kommer vi til at se i fremtiden, at jeres lokation er udgangspunktet for de tilbagesvar, I får på jeres søgninger.